Hej Malte! Tillykke med fødselsdagen! Vi vil vi er så glade ved at få dig. Ved at hoppe ud på den der. Og jeg vil bare lige sige, at jeg er nervøs nu. Vi håber ikke, vi slår os. Og vi gør det kun for din skyld. Ja. Og det er kun fordi, du har fødselsdagen. Og så fordi, du var pissefuld til bordet. Og pissesød. Ja. Ja. Så enjoy your life og kig med. Ja. Fordi det bliver sick. Very sick. Det var så lige en lille prøvelse til dig her i går. Så vi håber, at du får en skide god fødselsdag. Vi elsker dig.